kan stadig mærke det. Jeg er sindssygt, jeg kan mærke det, mand. Hold nu. Jeg prøver, jeg kan slet ikke koncentrere mig om noget som helst andet i dag. Hov, nu kommer Julia. Hej, Møller. Ah, ja. Ja, det, jeg skulle hilse fra din far, Møller. Ja, det er godt. Ja, vi ses i aften. Så rykker vi i sengen. Ja. Nej, du ligger på. Ja, du ligger på. Nej, du ligger på. Ja, mis. Hvad så? Ja, jeg kunne egentlig godt lige bruge en hånd til herude, du ved, med vores arbejde. Nå, det er din far, han ringer. Vi har fået en klage for underboen. Altså, hvor længe har du siddet herinde, mand? Det ved jeg da ikke. Det er underboen. Han vil have, at vi fylder sengen nu. Nå, hvorfor det? Jamen, det er jo fordi, at den står ved radiatoren, og du ved godt, når man bruger sådan en lyt lejlighed, så det der... Jamen, mand, det går direkte i rørene. Altså, jeg tænker, du må da egentlig gerne gå i gang med at skære noget kød. Ej, men lad os slet ikke få spurgt, hvordan går det med dig og Mie. Får I sådan lavet lidt langt på tiden også? Nej, nu er jeg slået op. Nej, men hvad for noget det? Det er fordi, jeg sagde, at jeg ikke ville have børn. Jo, det vil du da gerne. Ja, ja, men ikke der lige nu, vel? Ej, Møller, prøv lige at se det. Hvis du fik børn nu, så kunne vores børn jo lege sammen. Det er jo perfekt. Hvad mener du med vores børn? Ja, altså, dine børn og mine børn. Hvad er det, der sker med mine fingre? Altså, hvem i alverden har du tænkt, at du skulle have børn med? Det er 2013, din far og jeg, vi kan adoptere. Det vil du i grunden også synes er hyggeligt. Du har altid snakket om, du gerne vil have en lillebror. Ja, men sgu da ikke en, som er 32 år yngre end mig, vel? Nej, men det er da bedre end ingenting. Så bliver det i grunden nok også en lillesøster. Bjørk. Bjørk? Ja, Bjørk. Nu er jeg fuldstændig sikker på, at din far han bliver en fantastisk far, det tror jeg. Tak, Lise. Møller, det er da ikke noget... Prøv at høre, vi kommer ikke til at elske dig mindre, bare fordi du får en lillesøster.